Jeg vil bare her den 9. juli sige, at jeg elsker de her morgener, hvor David han ligger og sover. Og hvor jeg har et par timer, hvor jeg sådan kan gøre lige præcis det, jeg elsker. Og det gør jeg også, når jeg er sammen med David. Men den her glæden over at se David sove, og bare sove længe, og der er ikke et pres om, at han skal være forberedt, han skal op i skole, han skal ud og gøre en hel masse. Det er simpelthen så dejligt at se et andet menneske ligge og hvile sig, få restituerende søvn og glæde sig. Og selv elsker jeg de her morgener, hvor jeg vågner. Jeg går ikke med ur. Jeg er blevet solbrændt lige der, hvor jeg plejer at have uret. Jeg er faktisk næsten oversolbrændt, der hvor vi fik lidt sol. Det har vi jo ikke haft i går, hvor det var så meget regn. Og det der med ikke at vide, hvad dag det er, det lyder helt ud i hampen, men jeg er nødt til at skrive ned på et papir for at vide det. Og det interesserer mig faktisk ikke. Jeg elsker derhjemme at vide præcis, hvornår det er, og jeg sidder jo med kalender og booker klienter, og hvad ved jeg. Og har altid styr på tiden, fordi jeg altid er for sent på den. Men her er jeg ikke for sent på den, og det er ligegyldigt, hvad dybest set, hvad dag det er, det er jo selvfølgelig ikke. Men den frihed, der er forbundet med det, er altså vidunderligt. Og så elsker jeg de her morgener, hvor jeg kan stå op og arbejde med min computer, eller sidde og arbejde med en video på min, mobil eller noget. Men nu vil jeg vise dig, hvad det er at stå op til i morgen, eller her til morgen. For det er jo ikke så tit, at man står op til sådan et syn af lutter smukke oliventræer. Eller det var jo den der havelåge, skulle til at sige, at vi kom ind af der den kl. 21 den aften, vi kom. Eller det her syn, det er da også meget charmerende, ikke? Og det her er da taget ud af en kulisse til en syditaliensk, eller ud af sådan en syditaliensk kulisse. Måske lige på nær de biler, der er derude. Men der er bare oliventræer. Og her igen. Og vinranker. Og jeg er bare nødt til at stå stille og tage et billede. Og nu skal du med lige nedenunder. I denne her skønne olivenlund. Nu har jeg taget den på vidvinkel. Den dropper jeg lige for et kort øjeblik, for nu vil jeg lige vise dig. Her står vores motorcykler i lag. Og de står der. Og det er, altså det er jo også sådan italiensk, det her. Og se lige der. Tænk at have det der billede, når man kommer ned i sin have. Og så står de her i lag, og nu skal jeg lige vise dig, hvad de har lavet. De har lagt det her an til at blive et sted, hvor folk kan komme. Og så skal børn lære at sanse. Så har de lagt forskellige underlag. Det fortalte de, hvordan de har lavet denne her gang til børnene. Prøv at se. Er det ikke fantastisk? Jamen altså, der er da inspiration at hente. Det er vildt. Og det her, det er bare starten på den oplevelses have, det vil. Og her har Antonio, ja, nu kan jeg faktisk ikke udtale det andet. Her har tænkt sig, at han skal spille musik. Lige midt ude i olivenlunden. Og det er deroppe, at David og jeg, vi bor. Og der ligger min skønne, smukke, dejlige søn og sover skønhedssøvn. Og nu vil jeg vise dig, hvad jeg skal. Nu kommer du lige med på løbebanen. Jeg skal vise dig et system, de har.
Her har de en nøgle, og her er en kode, det giver sig selv. Så skal man åbne den her dør udefra med den nøgle. Jeg skal vise dig, hvordan nøglesystemet er. Nu så det jo, hvor naboen er der David. Prøv at se her. Denne her nøgle. Jeg skal se, om der er noget lys her. Se, denne her nøgle. Den skal man låse op med her. Det er det. Jeg kan ikke engang gøre det, hvis jeg holder kameraet. Prøv lige se her. Jeg skal selvfølgelig vende den op. Sådan. Så man låser denne her indenfra. Tre gange. Og så hænger man den op her. Og så er der faktisk låst for natten. Når man ikke låser her op. Men så er der låst for natten. Og så skal man ud i den kodeboks. Der ligger en tilsvarende nøgle. Så hvis man kommer udefra hjem, så åbner man koden og åbner den med denne her fuldstændig fantastiske nøgle. Altså prøv lige at kigge. Den, altså, synes du ikke, den er fantastisk? Sådan en kæmpe stor nøgle, det kan jeg måle den her. Sådan en stor nøgle. Altså jeg mener, prøv lige at kigge. Det ser jeg til øens, det overhovedet kan blive. Jeg må hente den på plads. Og så åbne tre gange. Nej, nu kommer pointen. Det her har jeg glædet mig til at vise dig. Det er altså dagens højdepunkt. Og nu skal du se, hvad en kop hvad hedder det, espresso, det egentlig er. Altså bare det at få lov til at klippe sådan en op. Jeg har aldrig drukket espresso før, og nu er jeg helt vild med det. Så ned med den her. Sådan. Og så hvis jeg er heldig. Det er ikke altid. Jeg prøver lige. Godt så. Og så ned med den der. Og ind med denne her. Og kig så lige her. Altså, nu kommer højdepunktet. Om et lille øjeblik. Så tænder vi her, og så beder den mig om at vælge. Og jeg vælger espresso, for det er lige præcis det, der kan være den her. Og så skal du se, hvad man kan få af kaffe fra morgenstunden. Skal den lige varme op? Jeg er nødt til at tage det på en måde, så det ligner en kop kaffe. Men helt seriøst, prøv lige at kigge. Den lille smukke puttetår. Det er bare sådan en lille kop. Ej, det er simpelthen hyggeligt. Så er dagen startet. For nu skal jeg ind og redigere. Billeder og videoer og tømme kamera og lægge billeder over på den der og tømme GoPro, fordi vi tager jo GoPro-billeder på vores hjelme, på siden, på her, på, hvad hedder det, foran på motorcyklen, så, og det er bare så hyggeligt. Det her, det er altså en rigtig dejlig, kærlig godmorgenhilsen til dig. Jeg håber, dagen bliver meget mere end vidunderligt, og at du griber øjeblikket, at du ser, at livet er en række af magiske øjeblikke, der bare toner sig ud i en uendelig lang række af oplevelser, der bare, altså oplevelser, bare venter på at blive oplevet og integreret. Og så lever jeg jo også med det her begreb, der hedder, at der findes det behagelige gode og det ubehagelige gode. Ja, så kan jeg jo sidde og glæde mig over alt det gode, men vide, at alt det, der er det ubehagelige gode, det hører med til det.
Ja, så det er en del af livet. Vi ser, hvad der sker i dag, hvordan vejret er. Vi skal i hvert fald sove her en nat mere. Og så er det meningen, at vi, hvis vejret ellers holder, at så skal vi ud og opleve lokalområdet. Der er så mange smukke ting her i Syditalien, der bare må opleves. Og vi må se, hvor meget af det, vi kan nå her med, ja, med det, der ligger foran os i dag og de næste par dage. For vi skulle rigtig gerne snart nå til og rundt omkring Sicilien, inden søde, dejlige Ida, hun kommer og besøger os en uges tid, eller vi skal være sammen nu. Ha' en skøn dag. Pas godt på dig. Og ja, lad være med at udsætte det i morgen, hvad der allerede i dag kunne give dig en hel masse smukke oplevelser.